I den her video, så vil jeg vise, hvordan jeg udleder differentialkoefficienten x i anden, og jeg vil vise, hvordan at jeg laver beviset af sum af funktioner. Så det vil sige, at for eksempel at fx plus gx bliver til f mærke x plus g mærke x. Godt. Jeg starter med at vise, hvordan jeg udleder differentialkoefficienten for funktionen x i anden. Hvis vi starter med at forestille os, at vi har et koordinatsystem, og vi har netop funktionen andengradsligning eller andengradsfunktion, så starter vi med, at for at udlede differentialkoefficienter, så skal vi have tretrinsreglen på plads. Det er 1. Opstille sekanthældning. 2. Vi skal regne lidt, vi skal lave algebra. Og 3. Vi skal lade h gå mod 0. Godt så. Så har vi det på plads. For overhovedet at opstille en sekanthældning, så skal vi have fat i vores topunkts. Vi skal have fat i vores topunktsformel, som, hvis vi ser herovre, som vi ligesom skal bruge vores koordinatsystem til. Så hvis vi lige starter med at lave en sekanthældning. En sekanthældning, det er en tangent, som går igennem 2 punkter på funktionen. Hvis vi nu starter med, at vi går ud her, vi går ud til x0, og vi går op til vores funktion, og vi så går hen af y, så kaldes den her f x0. Og det, der så er vigtigt, er, for at få en topunktsformel, så skal man have 2 punkter. Og så skal vi ligesom lige have 2 her, og den her længde hen til her, den kalder vi h. Og dermed at det her punkt x0 plus h. Yes. Og så kalder vi den her herovre f x0 plus h. Godt. Så kan vi så ligesom indsætte, fordi nu har vi 2 punkter, det kan vi indsætte i vores topunktsformel, som så er vores formel til sekanthældning herover. Yes. Det er op i y, så er det f x 0 plus h, og så er det minus, fordi vi ligesom gerne vil finde differencen. Det er f x 0. Og hernede så er det jo bare x0 plus h minus x0. Og hernede så går den her og det her ud med hinanden, så det er jo egentlig bare h. Og så det samme der. Godt. Ja, vi skal lige ud, og så er vi straks tilbage. Vi fandt før ud af, at vi skulle opstille en sekanthældning, og det har vi så gjort her. Vi skal nu have vores funktion ind i sekanthældning. Så det vi nu gør er, at vi sætter vores funktion ind i sekanthældning, så det hedder as er lige med parentes x0 plus h i anden, fordi det er vores x, vi sætter ind, minus vores, fordi der burde egentlig være parentes, men det kan man lige så godt bare droppe, det gør ikke det store. I anden her, divideret med h. Godt. Så har vi sat vores funktion ind i vores sekanthældning. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal bruge den første kvadratsætning, som er a plus b i anden. Altså ligesom det, vi skal udlede, eller vi skal ophæve den. Det vil sige, at det er x0 i anden plus plus h i anden, og så plus det dobbelte produkt, som er 2x0h. Yes. Det kan vi lige så godt bare lige skrive op her, så det bliver til, vi har vores x0 i anden plus h i anden plus dobbelte produkt 2x0
og stadig vores minus x0 n. Og bare det hele stadig divideret med h. Godt. Vi kan nu se, at der er noget, som vi ligesom godt vi kan lave lidt algebra nu, som ligesom er vores anden step i vores tretrinsregel. Vi kan fjerne den her, og fjerne den her, fordi det går ud med hinanden. Så står der så h i anden plus 2x0 h divideret med h. Godt. Nu kan vi så se, og vi kan da godt lave lidt mere algebra, så er det noget, vi kalder hjertereglen. Det er meget flot. Det vil så sige, at den her h går ud med et af h'ene, og den der fjerner den der h. Det vil så sige, at vi har h tilbage, fordi at den der fjerner, så er det den anden h i anden, så det kun bliver h tilbage, plus 2x0, og så har vi så ikke ligesom det her h, fordi det går ud med de andre. Godt. Sidste step i tretrinsregel, det er, at vi skal lade h gå mod 0. Det vil sige, at vores punkt i vores, vores koordinatsystem skal gå så tæt på, som, altså grænseværdi så tæt på vores x0. Det vil sige, vi kan lige så godt bare fjerne h. Det vil så sige, at så har vi 2x0 tilbage, som også er det samme som 2x, hvilket er vores differentialkoefficient. Så vi har altså fundet ud af, at vores funktion fx lige med anden, det er altså vores funktion, og vi har så udledt differentialkoefficienten til, at vi finder den afledte funktion af fx, som så er 2x. Jeg vender tilbage, hvor jeg viser, hvordan at jeg finder summen af funktioner, altså ved at differentiere. Godt. Jeg vil nu forklare det andet bevis, som er sum af funktioner. Og det er et bevis, som beviser, hvordan at fx plus gx bliver til f mærke x plus gx. Til at starte med, så sætter vi vores start, altså delene her, fx plus gx ind i sekanthandlingen, som så er s plus den anden del, som er gx. Og så minus den anden del, som i en sekanthandling jo er. Godt. Alt det her divideres med h. Nu ser vi, at den her brøk, den er meget stor. Så vi kan faktisk dele den op. Det man gør, det er, at man ligesom deler f'erne over på den ene side og g'er på den anden side. Så det så ser sådan her ud. Og så plusser vi den, fordi vi deler den ligesom op. Så det. Godt. Nu kan vi jo så se, de her, det ligner jo, hvordan man opstiller en sekanthandling ved at finde den afledte funktion. Altså, hvordan vi finder den afledte funktion af fx. Så det her begreb og udtryk her, det vidner jo faktisk, eller det er jo faktisk sådan, man finder f mærke x, og den her, det er den måde, man finder g mærke x. Så ergo, måden man finder det her, det er jo måden, man propper de her, funktioner ind i sekanthandlingen, så på den måde, så finder man jo så f mærke x plus g mærke x. Og det er jo så det, vi har bevist her, hvordan at man, når man propper fx og gx ind i sekanthandlingen, så kan man lave algebra, og så lader man lade h gå mod 0, og dermed så finder man så, hvordan at den afledte funktion er. Så med andre ord, så har vi bevist, hvordan fx plus gx bliver til f mærke x plus g mærke x, fordi at vi har opstillet det her i vores formel her. Yes.